der skal vi lave et karamelkanonslag. Det kommer til at se sådan her ud. Meget simpelt. Jeg fortæller jer lige hurtigt, hvad I skal bruge. Og jeg har set en test, og som lovet, så vil jeg lige lave det. I skal bruge den her. Det er et skud for til Hansens Salute batteri, men du kan bruge sådan det du har lyst til at bruge. Altså, man kan også bruge et Thundershot skud. Men jeg har valgt at bruge det her Salute batteri, så good to go med den. Så skal vi bruge noget garn. Hvilket som helst slags garn. Så skal vi bruge en skruetrækker eller noget andet til at prikke hul med til lunden. Så skal du selvfølgelig bruge et stykke viskolonte, eller hvad du nu har, som kan bruges. Så skal du bruge et stykke papir noget. Så det vi starter med at gøre, det er, at vi tager skuddet, og så tager vi skruetrækkeren, og så laver vi bare et hul her, lige her i midten. Sådan der. Så tager du din lunde, og så stikker du ned her. Og så tager du og lægger den her på papir. Og så ruller du den sådan ind. Stramt. Og så tager du et stykke tape her, og sætter den over. Her bare lige for at holde den på plads. Sådan der. Og så skal du trykke den lidt sammen hernede, for at lige finde ud af, hvor den slutter henne. Sådan der. Eventuelt lige dreje den lidt. Altså han bliver nok ikke så pæn, men altså. Så tager du og klipper et stykke garn af. Her. Så laver du lige sådan en lille knude lykke her. Så den over. Og så lige hernede hvor bunden den er, sætter du den på her, og så strammer du til. Sådan der. Så burde den bare gerne se sådan her ud. Og så binder du lige en ekstra knude, og så for det ikke går op. Sådan der. Snorene, dem kan du bare klippe af her. Dem skal du ikke. Og så gør du bare det samme op i den her ende her. Klemmer til. Så noget garn. Og sætter den over herop. Og strammer til. Og så kan du lige klemme den her flad hernede. Så klip den passende mængde af. Jeg gør lidt sådan her. Nå. Det blev ikke så pænt den her vi fik lavet her. Men så har du i hvert fald lavet et. Tak fordi du så med.